Hej, og velkommen til en ny lille Kælderkøbing-video. Kælderkøbing, den har været lukket her de sidste cirka halve år, efter en vandskade tilbage i oktober, men det er efterhånden blevet fikset, så banen kører igen. Jeg benyttede jo anledningen til at trække nye ledninger ned under banen, og samtidig så banen hævet fra 85 cm til 105 cm. Så det er lettere at være ind under, og det er blevet mere overskueligt, synes jeg selv. Vi kan jo lige tage et lille kig på det. Ja, tidligere så hængte mange ledninger løst nede under banen, så det var svært at komme til, når der skulle laves vedligehold og udvidelser og reparationer. Nu er banen som sagt blevet hævet med de her cirka 20 cm, så det er nemmere for mig at komme ind under banen, og samtidig så er der blevet ryddet op i ledningerne. Jeg kan jo lige prøve at dykke ned og se på det. Kan vi se, alt har fået en label, så man ved, hvad det handler om. Der har vi lysstrøm, boosterstrøm, og vi kan se, hvor ledningerne kommer ud gennem pladen. Der står der, hvad det er til. Der har vi noget perronlys, og vi kan se, der er udtag til diverse biler, cykler med lys på. Så som I kan se, der er ikke mange ledninger, ud over de ledninger, der går hen til centralstationen, så er der ikke mange ledninger, der hænger mere nede under. Her nede i underverdenen, Kælderkøbings underverden. I kan se, jeg har brugt kabelkanaler, slidsede kabelkanaler, de er faktisk ret gode. Så kommer ledningerne ud til de forskellige bokse. Alle boksene har også en label, så jeg kan se, hvad der er hvad. En Arduino til en ankomsttavle, kan vi se. Benene der, de er forsynet med et stålben nederst. Så hvis der skulle komme vand ind, så skal der temmelig meget vand til, før det bliver en katastrofe. Og man kan se væggene. Der er indvendig isolering på væggene. Det er skåret af cirka 40 cm højde, og så er der lavet fliser, som går hen til væggen og op ad væggen. Så hvis der skulle komme vand ind, så er det til at klare. Ja, der har vi også et eksempel på kabelkanalen, der kommer ud til mange af sporskifterne. Der kommer ud. Der er altså sat en label med adressen på ledningen, og så det er nemt at finde ud af, hvordan det hænger sammen. Her der kan vi se eksempel på sporskifterne. Der er altid skåret et hul i pladen, så man kan komme til drevet, hvis det skulle drille. Og samtidig så kan vi se, at der er så en mærkat med, hvad det er for et sporskifter og hvilken adresse det har. Så det er let at vedligeholde. Kælderkøbing er faktisk bygget op omkring et række moduler. Et modul, her er for eksempel modul 1. Det er faktisk, den er faktisk 1,20 m gange 1,30 m stor. Oprindeligt så kunne de skilles ad. Det kan de ikke mere. Så de fire moduler, modul 1, 2, 3 og 4, det vil sige hele langsiden, det sidder sammen. Det er ikke til at skille ad mere. I forbindelse med, at ledningerne skulle skiftes, så ville det være ret umuligt at gøre det nedefra. Så derfor så vendte vi banen om 90 grader, så den stod lodret, så man kunne komme til. Kan I se på de efterfølgende billeder her. Vi startede med at sætte nogle midlertidige ben på med hjulen, så den bane kan flyttes. Derefter laver vi en slags stillads ind over banen. Det danner grundlag for præsendinger, vi lægger over, så der ikke kommer støv og skidt og møg ned på den. Nu kan der så arbejdes, fliser, ny væg, det tager et par måneder. Så er rummet færdigt, og vi er klar til at vende banen i en halv omgang, kvart omgang, så vi kan komme til ledningerne. Sådan så det ud, ledningerne før, stort kaos. Det begynder at hjælpe, og så er der fin orden. Så er vi efterhånden klar til at vende banen om, så den kommer op og stå rigtigt.
Der er mange gode kræfter, der hjælper. Jeg tror, vi var 6-7 mand. Ja, det skal gøres forsigtigt. Og så vendes den helt op. Der kommer ben på. Det sidste modul, modul 5, som vi ser hernede i hjørnet med bjergene, det var vi nødt til at skære over, skære af og bære det ud i rummet ved siden af. Således at det lange modul her, det kunne blive monteret på ben med hjul. Således at de håndværkere, der skulle reparere væggene, de kunne komme til, så man kunne køre banen fra den ene side til den anden side, således at de kunne komme til. Så det eneste, der var tilbage i rummet, det var så den langsiden her, modul 1, 2, 3, 4, som altså er 1,30 m gange 4,80 m. De andre ting, bjergkøbing her, tålevaseren her, og der har vi her, der har vi så drejeskive, eller skydebroområdet. Det blev båret rundt andre steder i huset til en del gene for familien, men det gik. Og målet med renoveringen af ledningsnettet, det var, at bagefter skulle det hele helst virke mindst lige så godt, gerne bedre, end det gjorde før, vi trak nye ledninger, og det skulle være nemmere at komme til. Og det er faktisk lykkedes. Jeg har testet en hel del på anlægget, og har selvfølgelig fundet nogle fejl, der blev rettet, men efterhånden så virker det faktisk mindst lige så godt, som det gjorde før. Der er jo et rigtigt lokomotivværksted her, og her der er hul i væggen. Indkørslen til værkstedet herinde i rummet ved siden af, hvor lokomotiverne så kan køre ind igennem hullet her, og så ind på programmeringsbordet bliver repareret. Og nede under der har vi en rullestand, så man kan indmåle lokomotiver og servicere dem. Der er lavet nye baggrunde. De gamle baggrunde, de sad direkte op af modulerne. Nu er de flyttet faktisk tilbage på væggen. Det giver faktisk en lidt bedre virkning, synes jeg. Og de gamle var meget ødelagte, så der er blevet offeret nye baggrunde på projektet.